Hej dogs, det er Kofkina, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af School Simulator. Jeg tror bare, vi kalder det School Simulator nu, og ikke Academia School Simulator, fordi det bliver for langt, hver gang jeg skal sige det. Men velkommen tilbage til afsnit 3 af det. I er glade for den her serie, jeg er glad for spillet, og jeg er spændt på, hvor langt vi kan nå, og hvad vi ligesom kan få ud af spillet. Jeg har siddet stadig med sådan en lille fornemmelse af, at der er nok ikke så meget mere end det her. Vi ser nu, så kompliceret er spillet nemlig ikke. Så det er ikke lige så detaljeret som Prison Architect. Og det virker, jeg ved ikke, Sim Airport virkede også mere kompliceret. Men det er stadigvæk sjovt. Jeg synes, det er sjovt, at vi laver den her skole. Jeg ser, så går der bare sådan her, at jeg laver her. Klar til, jeg først skal ind i morgenmad, fordi, okay, først skal ind i klubben. De møder for lige at slappe af først. Da jeg gik i skole, der, hvis jeg skulle møde kl. 8, så var der kl. 8 tidligst, vil jeg sige. Jeg kom ikke før for at hænge ud. Prøv, der er ikke engang plads derinde. Så er de bare svindet det hele til. Og så går de ind i deres klasselokaler. Er der kommet så meget som én lærer endnu? Det er der formentlig ikke, nej. Ikke én lærer, der mødte op endnu. I går... Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med de her lærer. Der er ikke mødt én lærer endnu? Hvad sker der? Jo. Sasha Novak er mødt. Han er klar. Han er klar. Han skal nok vise dem, hvordan han giver dem noget kæft trille retning. Okay. Og Emery er også mødt. Men vi mangler ham med gitaren. Han missede helt første time. Han er ikke mødt endnu. Det kan jeg blive ved med at være irriteret over, vil jeg sige. Jeg har hyret ham, og han har gode stats med Vlad. Hvad laver du der? Er du bange derovre, eller sker der? Din klasse er der. Eller er den der hernede? Din klasse er hernede. Hvad sker der? Er det fordi du... Er det fordi han kan... noget? Jeg ved ikke. Kan man ikke se deres stats og sådan noget nu? Da man hørte dem, så kunne man jo se alle mulige stats om dem. Det kan jeg ikke nu, eller? Alright. Det kan være, at de havde et eller andet fag, han ikke kunne. Men i sidste afsnit fik vi tonsvis af transferi. Så nu har vi bunker og bunker og bunker elever. Og vi har plus på kontoen. Så ser vi, at vi tjener $1,328 om dagen lige nu. Og vi bruger... Hvad bruger vi mest penge på? Staff wages. De her lærer... Altså, Vlad koster mig det hvide øjne. Og han er elendig. Jeg ved det ikke. Jeg er lidt spændt på at finde ud af, om vores køkken er fint. Eller om det skal laves større. Eller hvad det skal. Og jeg ved ikke helt, hvordan vi skal udvide skolen nu. Lige nu har vi bare en lang, grim bygning her. Det er ikke super flot. En lang, grim bygning har vi. Jeg tænker, vi er noget med, at vi udvider den her vej. Et eller andet i den stil i hvert fald. Men det kommer til at koste os en del penge alligevel. Så mange penge har vi alligevel ikke. Så vi skal nok fokusere lidt på de her grants her. Udenbart har vi kun 3 available lige nu. Expanding Horizons. Okay, den havde jeg faktisk kigget lidt på. Build Library og Build Computer Lab. We can do that. Det vil give os 5.000 up front, og 5.000, når vi klarer den. Så jeg tror... Ja, det må være den, ikke? Det er den, vi laver. Sophomore student. Det er de lidt ældre elever. Lige nu har vi kun... Jeg tror, der er en, der sagde til og med 12 år eller sådan noget. Vi har kun til og med 12 år, tror jeg nu. Noget af den stil. Expanding Horizon, der er det. Boom. There we go, man. Okay. Vlad, har du tænkt dig at arbejde? Du tager mad med ned på værelset. Du har ikke tænkt dig at lave en dadel i dag. Du har tænkt dig at tage mad ned i kantinen, og så gå ned og æde ned på lærerværelset. Og alle de her... de har historie lige nu. De har historie, Vlad, og hvad laver du? Du sidder og rester inde på lærerværelset og æder mad ned fra kantinen. Du må jo ikke tage maden og gå med den ned fra kantinen. Man skal spise ned i kantinen. Det er totalt kaos på den skole. Vlad har ikke lavet noget som helst endnu. Jeg tror, vi snart vil fyre Vlad. Jeg tror ærligt selv, jeg tror ikke, han har lavet noget hele dagen i dag. Jeg forstår ikke, hvorfor. Og så har vi bare en her af janitors til at rende rundt. Og hvor meget betaler vi egentlig for de her? De her... dem der. Lad os prøve at se... Det kan vi se her. Tror jeg. Workersne... Okay, 250 om dagen. De koster ikke noget. Vi kan have 10 workers for én lærer. Og læreren er stadig mindre værd. Okay, hvor er Vlad nu hen? Hvor er Vlad nu hen? Han er sikkert på toilettet. Vlad? Ja, en af vores hen. Okay, alle bliver syge. Der er kæmpe kø hos hospitalet. What the crap? Okay, jeg tror, tiden er kommet til, nu gør vi noget her. Nu siger vi build. Lad os prøve at se, hvor meget det her vil koste os. Det løber nemlig hurtigt op, det her. Prøv at se. Det var meget hurtigt om. Lad os gøre sådan den her. Lad os prøve at lave sådan en her til at starte med.
Billy, Billy, Billy. Like sådan den der. Alright, og så skal jeg have... Skal vi bare smide concrete på hele gøjemåde? Se, det løber hurtigt op! Men vi skal have det. We need this stuff, man. Okay, okay. Min tanke er, at vi kommer til at sådan en eller anden hovedindgang herover, når skolen ligesom er færdig, så lad os... Jeg ville ønske, der var noget dobbelt døre eller sådan noget. Lad os se, det er under build. Der er kun de her skralddøre. Jeg vil have sådan nogle... Jeg vil have dobbelt døre. Det er ikke godt nok der. Okay, vi kan bygge... Ja, okay, vi kan bygge dem her. Jeg vil have sådan en stor indgang med sådan nogle glasdøre og sådan noget. Alt muligt cool. Det bliver der altså ikke noget. Kan vi gøre sådan her? Nej, det giver ikke nogen mening, man. Det kommer til at være hovedindgang. Vi kan også sige, at vi har... Okay, vi laver sådan en hovedindgang her. Ikke der skal den være, faktisk. Der skal den være. Sådan den der. Alle gået hjem nu, eller? Det er derfor, der bliver lavet noget. Alle gået hjem. Okay. Inklusiv Vlad. Vlad var den første ud af døren. Han var den sidste, der kom i morges, og den første, der gik i dag. Det var bare super fedt. Jeg er vild med det. Jeg er vild med det, Vlad. Skønt. Okay, jeg har holdt øje med Vlad hele dagen i dag. Jeg har holdt øje med Vlad hele dagen, mens jeg bygger alt det her crap her. Han har ikke lavet noget endnu. Prøv at se, han har ikke lavet noget endnu. Han har været i kantinen 3 gange. Han har været på toilettet 2 gange. Han har ikke været i det der klasselokale overhovedet på noget tidspunkt. Jeg tror ikke, Vlad... Hvad står der? Absent due to sickness. Folk bliver syge. Hvorfor bliver de syge? Jeg har en her, Genesis. Men summa summarum er, vi fyrer Vlad. Vlad stinker. Vlad, ja, jeg er 100% sikker på, at vi fyrer Vlad. Tuden. Der er Chris. Jeg skal ikke have en med sådan en t-shirt igen nogensinde. Jeg skal kun have en, der går med slips nu eller nederdel. Der er det sagt. Ham her, hvad kan han? Han er god hele vejen rundt, men han koster altså også rigtig, rigtig meget. Vi tror... han har tophat på. Hvorfor skulle det ikke være ham med tophat? Det skal det ikke være. Det skal... Kan vi få en, der ikke koster 1 milliard? Vi kan få Turtle Bite. Det er et mærkeligt navn. Turtle Bite. Eller Vivonaves... Adrian. Jeg tror, Adrian her er god. Ja, det hører vi. Vi hører Adrian. Vælde. Har jeg taget lidt fejl af, hvordan det fungerer? Det kan være, at de her stjerner herude betyder, at de ikke underviser... Altså, hvad de underviser. Så 1 stjerne betyder, de underviser freshmen. Det er dem, vi har. 2 stjerner betyder, de underviser næste level. Jeg tror, det er sophomores. Og 3 stjerner betyder, de underviser juniors, tror jeg, det er. Det kunne godt være, fordi det ville forklare, hvorfor Vlad ikke lavede noget som helst, så de 2 andre arbejder hårdt. Så jeg kan kun gå efter dem her, måske. Okay. Okay. Det tror jeg er tilfældet. Hvorfor er de så ked af det? De har ikke noget fun, ikke noget food. Men så må vi komme ind i kampen, altså. Det kan ikke passe. Det kan ikke være mit problem. Jeg har mega gang i den her. De har ikke engang fået bygget det endnu. Der er gået en hel dag, de har ikke fået bygget det endnu. Jesus Christ, hvad sker der for alle de her deliveries her? Skal de bare stå der, eller? Jeg ved ikke helt, hvorfor de bliver syge, alle mine dudes. Men jeg tror, det er fordi, der er for beskidt på skolen. Men altså, jeg har en her janitors. Hvad koster mig min janitors mig? Kan vi se, det er janitor. De koster mig ikke vildt meget, så det kan være... Vi kan altid bare hyre nogle flere. Staff. Janitor, hvad? De koster 50 om dagen. Nu hører vi 3 af dem. Værsgo. Så kan vi altså heller ikke have flere janitors lige nu. Det er helt sindssygt, så mange janitors vi skal have. Det er fuldstændig vanvittigt. Vi er ikke noget videre på den her nu. Jeg vil bygge den her først, og så vil jeg begynde at indrette den bagefter. Det tænker jeg bliver rigtig, rigtig godt. Og vi kan lege en lille smule videre, mens vi er i gang her og sige... Det er... Skal vi have... Er det det er... Det er... Det er... Det er... For jeg tænker, at vi skal have gjort noget ud af sådan det her område her udenfor. På en eller anden måde. Sådan der. Ja. Sådan der. Og så man skal kunne gå herover. Like sådan der også. Ja, jeg bruger alle mine penge på asfalt lige nu. Alle pengene bliver brugt på asfalt. Og planters. Like sådan der. Det bliver så smukt der. Det bliver så smukt. Jeg har... Gjort det forkerte, eller hvad? Der. Den skal også være der, den her. Er ikke sådan, den her? Det kunne man ikke! Gør bare sådan, den her. Ikke sådan, den her, og sådan, den. Okay, har vi nu en lærer heroppe, eller? Ja, vi har så! Nu bliver de alle sammen undervist. Alle mine små rollinger bliver undervist. Der er 16 elever, der er syge i dag på grund af sygdom.
Okay. Kan jeg gøre noget ved det spil? Jeg kan bygge flere statuer, kan jeg gøre det? Den koster $2,000. Den venter vi lidt med, tænker jeg. Ingen statue lige nu, der... Fountain! Ja. Hvad skal vi have? Nu har vi købt den, og så kan det være, at vi lige holder igen nu med at købe useless ting, I skal bruge sådan noget. Mens vi lige får bygget den her færdig. Kom nu. Men jeg ved ikke, hvad vi kan gøre ved al den her sygdom her. Men den har vi altså bare lige nu. Så min tanke lige nu for skolen er, at den her på et eller andet tidspunkt kommer til, der kommer til at være en bygning. Den kommer til at gå lidt længere, fordi det, også, det her er ikke i midten her. Det er meningen, den skal kommer til at gå længere, og så kommer til at være længe mere her. Og så kan vi udvide senere ved at simpelthen gøre de her længere større. Og den her op større. Det vil vi få næsten 3 gange så meget plads, tror jeg. Vi har lige nu. Men det vil koste os knaster, som vi ikke har overhovedet lige nu. Og så er tanken også, at hver længe her ligesom skal være selvforsynende med egen kantine og sådan noget. Men den her, jeg ved ikke, om den er stor nok, den her kantine til alle de elever, vi har. Jeg ved det ikke endnu. I don't even know. Jeg ved det ikke. Det ser ud som om umiddelbart, at det er fint. Skal vi prøve bare at sætte flere skraldespande rundt omkring? De er under klop af en eller anden mærkelig årsag. Skal vi prøve bare at sætte flere skraldespande? Vi prøver bare at sætte flere skraldespande. Den der er i vejen. Den skal ikke være der. Hvad sker der, Kamgin? Sådan en objects. All dismantle. Den her står forkert. Jeg hader, når ting står forkert. Det skal den ikke gøre i hvert fald. Men fordi det kan være, der bare... De kan godt se, at de mange skraldespande er sådan helt fyldte. Så det kan være, det er bare det, der er problemet. De er fyldte, og min janitor er ikke god nok til at få dem fjernet. Jeg ved det ikke. En eller anden år. Jeg tror, det er noget, der er stil. Hvad laver mine workers lige nu? Vi skal have lavet det her. Feder de den eller andet sted? De feder den så meget. De kommer der. Okay, så nu har vi bygget det her i hvert fald. Altså vi kan sige build. Hvad gjorde lige der? Ja, jeg ved det ikke. Det er dismantle den der. Så det er indgangen til til den her del. Og nu skal vi have bygget, hvad står der her? Library og computer lab. Og jeg har ikke lige gjort. Jeg tænker vi skal have nogle elever her også. Men jeg ved ikke endnu hvad for en slags elever. Jeg tænker det skal være næste level sådan til freshmen. Så har vi sophomores herovre. Jeg tror, det bliver noget i den stil. Vi kan også sige, det her er indgangen. Jeg tænker, vi skal have sådan et stort område her i starten, hvor man kommer ind, og så kan man komme alle mulige steder hen. Ja, det bliver sindssygt godt. Vi skal have nogle toiletter her i hvert fald. Jo. Toilets. Sådan der. Lige nu er jeg bare ved at indrette, så, som jeg synes ser godt ud. Lad os se. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yes, sir. Okay. Det skal i øvrigt ikke være... Kan vi slette alt det her igen? Nej, jeg skal klikke en gang. Okay, klikker bare en gang. Det skal være de her jo. Blue walls. Så skal der være blue walls der indenfor. 1, 2, 3. Ja. Sådan her. Sådan her. Jeg tror ikke, det bliver godt nok til toilet, det her. 1, 2, 3. Sådan der. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det siger 1, 2, 3, 4, 5. Sådan den der. Like sådan der. Der er 18 elever syge nu. 18 elever er syge nu. De bliver alle sammen syge. Jeg ved ikke. Jeg føler lidt, at jeg burde gøre et eller andet. Men det er nok fint nok. Det burde vi nok ikke. Sådan den der. Og så siger vi zones. Og så siger vi toilet. Toilet. Det er minimum crime 3x3. Jamen, det er jo perfekt. Det er lige præcis det, vi har her. Like sådan den der. Og så siger vi edit zone. Det er... Nej. Jeg skal lave... Nå, det kan jeg måske ikke nu. Okay, så siger vi objects. Toilet. Og vi har et pigetoilet herude. Like sådan den der. Og vi har et herretoilet. Her. Like sådan den der. Urinaler og alt muligt fedt. Like sådan den der. Og nogle håndvaske. Pigerne skal bruge flere håndvaske, end fyrene skal have. For de bruger dem også til alt muligt andet. Sådan den der. Isbislamskytti. Bygge den der. Kan vi sige... Okay. Har vi fået... Ja, du får vores springvand. Hvor er det fedt. Jeg elsker vores springvand allerede nu. Vi skal have bygget mere asfalt her, kan jeg se. Okay, det bliver senere. Senere. Zones. Edit zone. Sådan den der. Edit toilet. Female. Og edit toilet. Male. Ja, vi gjorde isbislamskytti. Okay, nu skal vi have bygget vores computerlab og vores ting og sager. Når vi lige har gjort sådan den her. Og vi lige har gjort sådan den her. Det kan vi ikke. Så kan vi bare være med det. Så det bare være med det. Lad os se. Zones. Library.
For minimum 5x5. Den kunne godt være sådan her over et eller andet sted. 1, 2, 3, 4, 5. Skal den vide? Det bliver ret stort bibliotek. Den skal være her, tror jeg. Like sådan den der. Ja. Det bliver genialt, det her. Det bliver genialt, det her. Der skal der en blandt blå væg. Blue walls er godt. Der. Vi skal have nogle døre ind til. Der. Jeg tror også, vi sætter en dør her. Den anden der. Okay, og så siger vi, det går pænt stærkt nu. Okay, folk er fri nu. Okay, så lad vi... Okay. Så fortsætter vi lige. Så siger vi, vi skal have en zone mere nemlig. Og det skal være computerlæren. Den skal være minimum 7x5. Okay, så den kommer til at være herover. Jeg tror egentlig bare, vi laver den samme størrelse som biblioteket her. Lige pt. Sådan der. Objectives. Nej, det er blue wall. There we go. Dorsey doors. Hvor er dorsen han? Der var dorsen. Final exams. De har eksamen nu. Hvorfor var jeg ikke klar over det? Okay, så 80% bestod, og det giver skolen en samlet karakter på B. Det er da awesome. How come almost everybody failed? Det er heller ikke løgn. Der var 20% der failed. It's either you have high standards. Or what? Jeg forstår det ikke. Student results. Okay, så skal vi se, hvem der dumpede her. Nicole og Dean og Solomon og Abe og Tanner, de stinker. Vi har fået et B. Det synes jeg, der er fint. Et B er sgu da meget godt. Skal da ikke komme og sige, at B ikke er fint? Jeg synes, at B er godt. How come almost everybody failed? Nå, okay. Next school year. Går vi så bare i gang eller med næste skoleår? Hvad? Homeroom. Det ved jeg ikke, hvad. Starter. Homeroom. Hvad er homeroom? I don't know. Men når de møder i skole igen til næste år, så kommer de altså til at have alt muligt fedt her. Sådan der. Den skal være der. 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 Blue wall tilbage. Der. There we go. Easy peasy, squeezy. Okay. Så folk møder ind nu og begynder at arbejde på det her. Skal vi have... Vi skal have... Okay, lad os starte med computer lab. Der skal være 5 stole, 5 computer mindst. De koster $600 stykket. Hvorfor tjener vi så mange penge lige nu? Hvorfor har vi så mange penge for freshmans? Kommer der flere freshmans? What? Det vil der ikke plads til. Vent lidt. 97 elever. Det vil slet ikke folk. Det vil jeg da ikke have. Ah, det er fordi vi har de her transfer. Nej. What? Hvad sker der lige nu? Hvor kommer alle de elever fra? Dem har jeg sgu da ikke plads til, mand. Hvad sker der? Hvad er du for en? Hvad? Du er en sophomore? Skal vi have sophomore-klasselokaler nu? Jeg har ikke nogen klasselokaler til dem, jo. Jeg troede bare, de fandt en anden skole at være på. Jesus Christ! Okay, nå, ja. Så er vi ligesom i gang. Så sætter vi den altså lige på pause, mens vi gør det her. Fordi nu... Du går da fuldstændig i koma, der. Okay, vi skal have nogle computer her til synligheden. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nu skal du nok ikke bruge alle pengene. For sent, kompkin. Sådan der. Og så er der plads til, at vi kan udvide endnu mere herover. Når vi computer lab, skal vi have library. Library. Library, det er. Okay, så skal vi have bookshelf og 3 stole og table. Okay, bookshelf. Der kommer til at skulle have... Okay, så er der bookshelf. Skal jeg love dig for, at der er bookshelf. Og så skal vi have nogle stole og borde. Sådan der. Vi er altså stor skole lige nu. Vi er så store, vi er alt for store til os selv. Sådan der. Okay, så er den klar. Og skolen lige starter, folk er allerede syge. Jesus Christ. Okay, så vi skal bygge nogle klasselokaler nu til de her sophomores til synlædende. Lad os prøve at se. Sons classroom. Det er 5x5 og 10 chairs. Okay. Jeg tror, vi skal op og have... Hvor mange er det, vi har? 3, 6, 9, 12, 15... Vi har 18 elever per klasse lige nu. Og den her, den er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Vi kunne nok godt nøjes med 9 gange 1, 2, 3, 4, 5. 9 gange 5. Okay, skal vi prøve at lave 9 gange 5? Så store her. Altså så store her, mener jeg. Sådan den der. 9 gange 5, ikke? Det er 9 gange 4, det der. Det er 9 gange 4, det der. Edit zone. Cancel zone. Remove zone. Zone. Lad os lige prøve igen. Lad os lige prøve igen. Hvor den han? Der. Jeg går helt i panik nu. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, vi kan også bare. Ja, det er lige præcis der. Det er godt. Det er rigtig godt der. Det er awesome der. Sådan den der. Kommer det til at passe? Det kommer til at passe. Det er så sjældent, jeg laver noget, der kommer til at passe. Men det her kommer til at passe. Det er perfekt. Det er fantastisk. Det er skønt. Det er vidunderligt. Vi må hellere gå i gang med at bygge. Sådan den der. Mine arbejdere har nok at lave lidt nu. Kan vi hyre nogle flere af dem måske? Staff, vi skal have flere arbejdere lige pt. Nå, nå. Go nuts, mand. Go nuts, blev der sagt. Så skal vi have objects. Okay, vi Nej. Class. Hvor er classen? Hvorfor kan jeg ikke finde class? Der, classroom. Det er også fordi, den hedder noget andet lige pludselig. Okay, okay. Så den her skal være... Det er tavlen. Ja, det er... Det er. Og skal vi have office table thingy. Og vi skal have døre her til os. Øjeblik, vi skal have døre her til os. Det er meget vigtigt. Man skal aldrig undervurdere døre. Sådan der. Døre. Easy peasy lemon squeezy. Ved du hvad, vi kommer til at døre her også. Det er fantastisk smukt. De har det lidt federe heroppe, fordi det er jo de lidt ældre elever. Objects. Classroom. DR. Office table ting. Hvor den her? Den er DR. Like sådan den der. Og chair skal der være. Chair. I spiller en squishy. Og så skal der bare være student chairs. Student chairs. Og hvor mange har vi dem? 1, 2, 3, 4. Er noget andet, Stine? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der er et eller andet galt med mit setup her. Der er et eller andet galt med mit setups. Hvad er der? 1, 2, 3, 4, 5. Er det sådan, at vi skal det? Vi gør det sådan, at vi gør det sådan, at det bliver fint. Det bliver skønt. Det bliver fantastisk. There we go, man. Okay. Vender de ikke også forkert? De vender helt for meget forkert. De vender forkert, kompigen. Hold op. Nej. Nu vælter det rundt med elever. Der er kaos. Der er mega kaos lige nu. Okay, jeg får lige lavet de her. Så sker der. Så er det med noget, mand. Nu har vi sophomore classrooms. Vi har lærer til dem alle sammen. Skal vi lige hilse på lærerne? Vi har... Okay, der er også en vise, hvad der. Vi har Drew herover. Så har vi hende her. Hun er også sjov. Hun hedder Midrout. Og så har vi ham med topmanden. Han har ikke nogen elever lige nu. Chris Top. Vi har plads til flere elever. Vi har plads til mange flere elever. Men vi kunne godt hyre nogle... Skal vi have nogle? Vi skal have nogle. Transferees. Lad os bare få... Lad os få 15. Vi har masser af plads. Vi har masser af plads. Vi kan få juniors og seniors også. Det bliver awesome. Men lige nu tror jeg, at vi kommer til at løbe ind i store problemer med klub og med kantine. Til alle de her nye elever, vi har fået her. Det tror jeg bliver lidt problematisk. Jeg tror, vi skal udvide her som noget af det næste. Og så få det. Men lad os prøve at se. Vi har ikke rigtig nogen penge. Og det virker ikke som om, man kan låne penge i det her spil. Jeg kan ikke lige finde bank i hvert fald. School expansion 75. Den kunne vi... Sophomore students. Den har vi lavet nu. Okay, super. Det var lige 2.000. I foråret der. I spiser nogle squishy. Folk er stadig syge og sådan noget. Jeg har hyret en ekstra sygeplejerske og bygget skab mere her. Om det kommer til at gøre noget, det ved jeg ikke helt. Jeg er også lidt spændt på, hvor meget det kommer til at svine nu, alt det her på skolen. Fordi vi har super... Jeg har kanon mange elever lige nu. Vi har giga mange elever. Der er så ulækkert hernede. Det er helt vanvittigt. Det er helt sindssygt. Og jeg har en her, Janitors, men jeg tror stadig ikke, det er nok. Og hvad laver alle de her supplies her? Hvad skal vi med så mange supplies? Det synes jeg lyder voldsomt. Men jeg synes, det begynder at tegne meget fedt, det her. Nu kommer vi til at have de her sophomores her, og der kommer til at gå noget tid. 3 dage, så kommer der en bunk ny, og så kommer vi til at tjene nogle flere penge. Og så tror jeg, vi skal lade den køre lidt, og så måske udvide og få endnu flere sophomores. Og så skal vi udvide det her over og få bygget en ny kantine. Vi skal bygge en klub til dem også. Vi skal muligvis have nogle flere sådan utility-rum og sådan noget.
Det bliver awesome i hvert fald. Uanset hvad, hvis I godt kunne lide det afsnit, og det tror jeg, I godt kunne, jeg synes i hvert fald, det er sjovt at lave, så kan I vise mig super nemt ved at smide likes og kommentarer. Alt sådan noget lige ned under. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I var ved ses. I næste video.